Et counter movement jump, det er et hop eller et spring, som udføres med samlet afsæt, men ved udgangspunktet det er den stående stilling. Det vil sige, at man går lidt ned i knæ, og så laver man sit hop. Det betyder, at i springafviklingen får man et bidrag med fra strækreflekserne. Det vil sige, at udover at være et udtryk for ens maksimale eksplosive styrke, så er det også et udtryk for ens spændstighed.